I dag er en kæmpe dag, hvis man er fodboldfan. Specielt i dag, hvis man er fan af Liverpool eller Real Madrid. Fordi i dag er det selvfølgelig Champions League finale dag. Og hvilken bedre måde at fejre det på, end at lave et squadbuilder. En squadbuilder med et kombineret Real Madrid og Liverpool hold, som jeg så skal spille VL med i løbet af ugen. Og som nogen af jer ved, så har jeg jo ikke alle coins i hele verden. Og det er altså derfor, at holdet det er sådan en lille smule dårligere, end nogen af jer måske tænker, når I ser titlen på den her video. Men lad os bare lige komme ind og kigge på det. For hvis I ser her, så er det sådan her, mit drømmehold ville se ud. Og det er altså med Salah, Mané, Benzema, Vinicius. Alle sammen mega dyre spillere. Marcelo, Modric. Jeg har ikke råd til det hold her, så jeg vil bare lige vise, hvordan drømmeholdet ville se ud. Selvfølgelig Liverpool højre siden, Real Madrid venstre siden, men i stedet så er vi altså gået med noget lidt andet. Og det kommer vi altså ellers bare til nu. På målmandspositionen, der har vi Mr. Courtois. Vi havde muligheden for at vælge begge to, og begge to ville egentlig få fuld kemi. Så vi er altså gået med Thibaut Courtois, som er 1,99 høj, har spillet 22 kampe. Jeg synes ikke, Alisson han er så god i FIFA i år, så derfor synes jeg, det var oplagt at lige prøve, prøve Courtois. Og han ligger altså op med Alaba som CB, og hvis I lægger mærke til det, Alaba har allerede scoret 2 mål i 10 kampe. I slutningen af videoen, der kommer I selvfølgelig til at se højdepunkter for vores 10 kvalkampe, og Alaba, han har et dødeligt venstreben, lad mig sige det sådan. Den højre CB, det er selvfølgelig my man, Big Virgil van Dijk, 75 kampe har vi spillet med ham indtil videre. Og han gør det altså bare vanvittigt godt, Virgil van Dijk, på venstrebakken. Jeg har ikke råd til mig selv, 1,8 mil, det har jeg simpelthen ikke råd til. Så vi valgte at gå med en CB, og den CB, det er Joe Gomez. Simpelthen, og jeg ved godt, det er lidt skørt, når I ser holdet den måde, det er sat op på. Men det hele giver mening lige om lidt, når vi skal ind og kigge på taktikkerne. Joe Gomez, han spiller altså venstrebakken, 1 mål, 1 assist i 107 kampe. Stadig en af de bedste SBC's, synes jeg, i år. Trent er selvfølgelig på højre bakken. Lige så vel som Liverpool, de mangler, Robertson, Team of Season på venstre bakken, så mangler Real Madrid en højre bak. Så derfor bliver vi nødt til at gå med Trent Alexander-Arnold, og ham er jeg altså fan af i det her spil. Jeg synes, de andre år, selvom det har været hans Team of Season, Team of Year kort, så har de faktisk ikke været særlig gode. Men det her Team of Season kort, det kan jeg altså anbefale rigtig meget. På CM, der har vi Fabinho. Holdet er nemlig blandt andet bygget op omkring de to nye showdown SBC'er, hvor et af dem får plus 2 i aften, enten Fabinho eller Rodrigo. Og Fabinho, han har altså et ekstremt godt kort. 84 i skud er hans laveste stat, ellers 88 pace, 89 aflevering. Ja, en fuldstændig... Hvorfor han har fået 90 i dribling, det ved jeg ikke helt, men han kan godt bevæge sig. Vi har endda givet ham en motor for, at han sådan kan bevæge sig lidt ekstra. Og på højrekanten, der er det altså der, hvor vi har Rodrigo, og han har altså været god indtil videre, synes jeg. Han har lavet 6 mål og 5 assist, det kunne være bedre, men selvfølgelig, man får også mange rage quits i VL-kvalen. Men ellers 5-star skills, 4-stjerne weak foot, 97 hurtighed, 90 skud, 93 dribling, 98 udenholdenhed. Han er altså meget god, ham her. Det må jeg sige. Er han lige så god som Vinicius, Team of Season? Det ved jeg ikke helt, det tror jeg ikke, men Rodrigo, han er nok det tætteste, man kommer på. På den ene cam, der har vi Isco Disco. Ja, vi har været inde og lave Isco SBC'en, fordi hvorfor ikke? Han har faktisk der skills, 4-stjerne weak foot, middel-lav work rates. Det kunne godt være meget bedre, men igen, statsen taler for sig selv. Indtil videre har han lavet 7 assist, 2 mål, hvilket jeg egentlig synes er fint nok. Og gode stats over det hele, ud over i forsvarsspillet, som han heller ikke kommer i nærheden af. Lad os sige sådan, uanset hvilken formation jeg spiller, så kommer han ikke i nærheden af at skulle forsvare. Så Isco, velkommen til selvfølgelig. På den anden cam har vi vores kaptajn Jordan Henderson, som vi har spillet 184 kampe med, 30 mål, 40 assist. Jeg havde egentlig tænkt mig at gå med Roberto Firmino, men det var for at linke enten Vinicius Junior eller Rodrigo eller Marcelo. Jeg fandt så ud af, at i den her opstilling af spillere, der skulle han ikke linke til nogen af dem. Så derfor har vi altså bare valgt at gå med Henderson, fordi vi havde ham i klubben. Stadig købt for 450k. Jeg tør egentlig ikke at tænke på, hvad han går for nu. Sådan 150 måske, hvis jeg er heldig. Men han linker jo op med vores store stjerne på holdet, og det er altså Sadio Mané. Jeg havde råd til en af de store. Enten Benzema, Mané eller Vinicius Junior. Vinicius Junior havde jeg så ikke rigtig råd til, fordi så havde jeg ikke råd til noget andet. Så jeg valgte altså at gå med Mané. Og indtil videre har han lavet 6 mål, 6 assist. Det er okay, han er købt for 3,1 mil. Jeg regner med, at hans stats kommer til at se bedre ud efter den rigtige VL. Men 5-stjerne finter, 4-stjerne svag fod, selvfølgelig 99 hurtighed, 98 dribling. Og generelt bare, fuldstændig sindssygt kort. Jeg har glædet mig så lang tid til at prøve det. Og sidste mand på holdkortet på toppen er selvfølgelig Gareth Bale, en af mine all-time yndlingsspillere i Premier League, sådan uden for Liverpool, og synes også, han var rigtig god. Real selvfølgelig ikke så god mere, men det bliver faktisk spændende at se, om han har en rolle at spille i aftens Champions League-kamp. Han er jo selvfølgelig udtaget, det samme med Hazard. Det bliver sindssygt spændende. 400k er han købt for,
kommer nok til at falde en del, hvis Real Madrid de taber i aften. Men igen 4-4, og han spiller altså også en lidt speciel position på holdet. For hvis vi går herover på vores rigtige trup, så kan vi se, at bænken er med to keeper, Alisson og Kelleher. Så er det Shota, Jones, Origi, Keita og Hazard. Ja, bare de spillere, jeg lige havde låst i klubben. Men taktikkerne er således, boys. Den, jeg spiller mest, det er 3-5-2. Og det her hold, det er perfekt bygget til 3-5-2. Prøv lige at se. Alaba, Virgil, Joe som CB, Henderson, Fabinho, CDM, Gareth Bale venstre kant, Trent højre kant, Isco som CAM, og så Rodrigo og Mané på toppen. Det er helt fantastisk. Og I kender taktikken, der er ikke nogen, altså det er balanceret uden nogen former for instrukser, så hvis I vil bruge den samme taktik som mig, så er det altså bare at gøre det. Sadio Mané, Rodrigo her, Gareth Bale til højre, Isco til venstre, og så selvfølgelig resten giver mening. Putter Alaba over på venstrebakken, og Joe Gomez ind i midten, hvis vi spiller med firemandsforsvar. Og så i diamanten, der ser den sådan her ud med Fabinho der, Bale på CM sammen med Henderson, Isco på KM, Rodrigo og Mané selvfølgelig på toppen. Så det er altså holdet til dagens Champions League-finale, skulle jeg til at sige. Det er selvfølgelig ikke, der er ikke noget, nogen af holdene, der kommer til at se sådan her ud, men det er i hvert fald det hold, jeg skal spille VL med. Og nu får jeg ellers bare lov til at se nogle højdepunkter fra VL-kvanden. Det er sæben en god bold, og så står der altså 1-0. Gareth Bale, første mål, let's go! Rodrigo, fjerneste hjørne, eller nærmeste stolpe hedder det. Rodrigo! Flot, flot mål. Rodrigo! Hvad kæft, han scorer basser, Rodrigo. Der kommer vi altså på 1-1, eller hvad han gør. Sadio Mané, endelig fik du også scoret et mål. Brøndby, klar på kampen. Sadio! Vamos! Yeah! Sadio Mané på hovedet også. 2-0. Rage quit. Cifre tips i morgen. Med Mané, Diaz og Firmino. Men det kommer nok ikke til at ske, så det bliver nok Salah, Mané og Diaz. Jeg tror bare med den form Salah er i, og den skade han lige har haft, så vil jeg hellere have ham til at slutte på banen. Oh, Alaba, hvor er det et sindssygt mål det der faktisk. Men det var heller ikke ufortjent, at Midtjylland vandt. Jeg synes bare, man kunne se på holdet, at der nærmest var forskellige ting på spil. Og der står 1-0 Gareth Bale. Oj, Alaba har en sindssyg finesse. Kan vi snakke om det? Allerede to kasser på kanten af feltet. Kig så FIFA, det ved jeg faktisk ikke, om jeg er. Det kræver jo egentlig bare at trykke på en knap, der står, hvor der står start stream. Så det vil jeg egentlig sige, at vi er lige gode til. Trent. Oh! Dejlig spark ind, Trent. Kom nu. Rodrigo er gået lidt i stå på målscoringen. Det ændrer sig simpelthen der. En lille chip, og der står 2-0. Du så troll mig? Rip. Sadio Mané. Og der står 1-0. Gareth Bale. 2-0. Kom nu. Gareth Bale. Bum. 3-0. Han har altså scoret masser af kasser, Gareth. Dengang jeg havde knæ også. Altså, fuck, det var fedt. Og bare kunne springe. Sadio Mané. Bum. 4-0. Bum. Trent Alexander-Arnold. 5-0. Vamos. Hold da ferie et hold. Nej. Hvordan kan man være så heldig? Så er det hold. Hvem er det der? Lukas. 95. Og kæft, du er heldig. Livs. Livs heldig. Og alligevel så scorer vi lynhurtigt til 1-0. Quitter han virkelig her? Ha! Kom nu. Boom! Grøn tegn med Isco. Kæft, jeg ødelægger fuldstændig VL-kval. Hey, Trent kommer ind forbi keeperen. Scorer 2-0. Vamos. Det er derfor, at Liverpool behøver ikke fart i forsvaret. Netop fordi de spiller med den høje baglinje. Går det galt? Offside-fælde, det ser vi 1000 gange. Jamen, så er det op til Alisson. 3-0. Rodrigo. Går offside-fælde galt, så er det op til Alisson. Hvad så, Bale? 1-0. Vamos! Det er Isco, man. Var det flot mål. Let's go! Jo. Det er så mange penge, har jeg aldrig haft. I min varetægt.
Kom nu! Hvorfor Jinxen? Hvorfor Jinxen? Og hvordan brænder jeg, by the way? Kan du score nu, Sergio? Tak. Det var da også på tide. Eden, det eneste mål, du nogensinde kommer til at score for mig. Hey! Eden Hazard lukker VL-kvalen. Kom nu. Nå, det ender med rang 1. Endnu en gang. Det kunne være, lige inden vi åbner pakkerne, at vi lige skal ændre det til 10-0. Og så har vi altså bare 3 pakker. Vi kan opgradere vores hold, hvis vi får noget godt i de her pakker. Det tvivler på, det plejer man som regel ikke at gøre. Men lad os se på det. 35k, kom nu. Tots. Få ikke engang bort. Jo, jo. 50k pakke, kom nu. Giv os nu en tots. Giv os nu en tots. Ja, det er faktisk en tots. Nuno. Nuno Mendes. I tots pakken, eller i 50k pakke. Jeg har ingen idé om, hvad han går for, men det må da være minimum 300k. Eller hvad? 200k. Okay, chatten siger 200k, men det er stadig godt. Det er bestemt godt i en 50k pakke. Inden bagved, ikke andet. Nuno Mendes. Thank you. Thank you, my friend. Velkommen. Sidste pakke, 100k. Kom nu. Kan vi lige få en touch mere? Hvem ved? Kan vi ikke? Stor inform dog. Engelsk. VM. Harrison. 84. Okay. Det kunne selvfølgelig også godt være bedre. Jeg ved ikke, om Inform skår for noget. Inform skår ikke for noget, så jeg kviksælger ham. Og Gud hjælpe mig, om jeg ikke også kviksælger ham den anden. Så venner, tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber selvfølgelig, I glæder jer til Champions League-finalen i aften. Det gør jeg jo selvfølgelig, som I kan se. Sidder allerede i Liverpool-trøjen. Jeg vil stadig gerne undskylde for mikken. Jeg har ikke helt fået styr på indstillingerne på den endnu. Så hvis der er dårlig lyd, hvis I synes, det ikke lige helt spiller, det skal nok komme til. Det lover jeg lige pt. Der har jeg bare sindssygt travlt med at få lavet videoer hver dag og styre 3 kanaler og sådan noget. Men det skal ikke være nogen undskyld. Det er derfor, jeg siger undskyld. Så tusind tak, fordi I har set med. Husk at smide videoen like, hvis I godt kunne lide den. Subscribe selvfølgelig til kanalen, hvis I er nye. Og ellers så ses vi altså bare i næste video.